Jeg så nogle af de gamle tegnefilmer, og jeg troede, at jeg skulle til at genleve min barndom og være sådan, woo, nostalgi. Og så gik det op for mig, at jeg begyndte at holde med forældrene. Og det tror jeg ikke, man skal. Jeg tror, man skal holde med hovedpersonen, men det gør mig træt. Jeg så Den Lille Havfru, og det plejede virkelig at være en af mine yndlings tegnefilm. Og så sætter jeg den på, og man ser bare Ariel, der svømmer rundt og synger, hvis bare jeg havde ben, og hvis bare jeg kunne være deroppe, hvor de var, så ville min lykke være gjort. Og det er det eneste, jeg vil, det er bare at være deroppe og have ben. Og jeg kunne bare kigge på hende og tænke, åh gud, Ariel, du er 16 år gammel. Du ved ikke, hvad du vil. Den her uge vil du have ben, næste uge vil du gå til ridning. Skal vi ikke lige vente og se det? Altså, nu sætter det helt store i gang. Men hun forelsker sig i en menneskeprins, som hedder prins Erik. Og hun har en lille fiskeven, som får fat i en statue af Erik, som han kommer ind i en grotte, som er fyldt med Ariels hårdere ting. Og hvordan en lille fisk får sådan en kæmpe stor life-size statue ind i en grotte, det er der ingen, der fortæller os. Det største plothul i den tegnefilm. Nå. Men Ariels far finder ud af det, og han kommer ind i den der grotte og vil ødelægge statuen. Men Ariel stiller sig foran den og siger, nej far, det kan du ikke. Han er min eneste en, og vi skal være sammen resten af livet. Jeg kommer aldrig til at møde nogen som ham igen. Du har set ham én gang. Altså, og der var han stiv på en båd. Jeg har også været på ferie i Sunny Beach. Altså, man forelskede mig med en på en båd. Men jeg giftede mig ikke med ham. Jeg fik klamydia, en rigtig dum tatovering. Altså, men man gifter sig ikke med dem. Men altså, det hele tegnefilm ender med, at hun får det hele. Altså, hun får sine ben, og hun får sin prins. Og det er bare den største teenage fuckfinger, hun kan give til sin far. Det er bare at blive gift med en prins, som er prins af et kongerige ved største import af fisk. Det er bare hele din familie, Ariel. Altså, men du er ligeglad, fordi nu kan du ræde dit hår med en gaffel. Tillykke! Jamen, jeg bliver så træt. Og så jeg Skønheden og Udyret. Kan I huske den? Åh, den dejligste historie om Stockholm-syndrom. Og der er rigtig mange, som har, har Belle som deres yndlings Disney-prinsesse. Og det kan jeg ikke forstå. For hun er den mest irriterende. Men hele den tegnefilm, den starter med, at Belle kommer gående ned igennem den landsby, hun bor i, og så synger hun om dem, der bor der. Og så synger hun, der kommer bæren med sit brød, som altid. Hans morgentur er triviel. Jeg har set det samme syn, siden vi kom her til byen. Ja, Belle, for det er et arbejde. Der er det som regel det samme, man laver hver dag. Især når man er bager. Jeg ved ikke, hvad han ellers skulle tage sig til. Altså, hun valgte sig bare rundt i den der by. Ej, hvor trivielt andre arbejder. Se mig. Altså, hun er grunden til, at vi har influencer. Tak, Belle. Altså,